Alle i klassen fik tildelt et emne inden for novellecirklen. Vi fik sprog og stil. Vi vil starte med at undersøge, hvordan sproget og stilen er i novellens sidste dag. Vi starter med sproget. Novellens sidste dag har et meget nydansk sprog, altså moderne sprog. For eksempel bruger de slangudtryk i navne, som for eksempel Sander, og ord som festliderlig. Sproget i novellen kommer selvfølgelig også an på, om den foregår i 1800-tallet, eller om den foregår i 2080. En anden ting, man skal kigge på, når man kigger på sproget, er billedsproget. Billedsprog er, når ting og personer sammenlignes med noget andet. For eksempel, hun stråler som en sol. I novellens sidste dag er der dog næsten ingen billedsprog, da den er mere fortællende end beskrivende, hvilket vi senere vil komme ind over. I novellen bliver der også brugt meget sarkasme. Det bruges for det meste til at virke irriteret på nogen eller gøre grin med noget. I novellen spørger Mike Sissel, hvad hun har lavet, hvorefter hun ironisk tænker, hvad en tur i World Trade Center, din idiot. Det er en form for sarkasme, fordi Sissel inde i sig selv gør grin med Mike. I en analyse af novellens sproglige stil kan det være relevant at undersøge, hvordan forholdet er mellem handling og beskrivelse. Hvor i novellen er sproget beskrivende, hvor er det fortællende eller berettende, hvordan hænger det sammen med handlingen. Det vil vi nu se på i novellens sidste dag. Vi synes, at forfatteren bag sidste dag fortæller rigtig meget i novellen. Han beskriver næsten ingenting. Man får næsten ingenting at vide om personerne i novellen. Siden det også er en novelle, skal den også være meget kort og præcis. Derfor er der heller ikke meget tid til at beskrive de forskellige personer. Det var vores analyse af sproget og stil.